Så vi er egentlig nået til vejs ende i forhold til de her videoer, og den sidste del herover vil handle om, ja, for det første så kan man, når man har lavet sin model færdig, det vil sige at man har oprettet alle sine bygningsdele, så kan man se sine resultater. Lige sætte den her til rækkehus, og så skal det være bygningsreglement. Så vi siger, at vi har lavet vores færdig, så kan vi gå ind her i resultater, så kan vi se, okay, hvad fylder vores bygningsdele. De her, de kan egentlig bare foldes ind. Så kan vi se, okay, hvad fylder vores bygningsdel? Den fylder 5,6, og hvad fylder vores drift? Den fylder 2,8. Og det er, hvis man for eksempel ikke har importeret de der nye data ind. Hvis man importerer de nye data ind, vi se her. Så vil det se lidt anderledes ud. Så udgør den 0,7, og ja, den er næsten uændret, den anden i forhold til bygningsdel. Vi kan sætte den om til bygningsreglement, og så kan vi se resultatet, det giver 6,4, og så kan man så forholde sig til, okay, hvad er ens grænseværdi for den her bygningstype, man har valgt. Nu skal I selvfølgelig tænke på, at det her, det er ud fra de meget gamle data, så hvis jeg for eksempel havde udskiftet de fleste af de her med EPD'er, jamen så vil jeg få meget bedre resultater end de her resultater, jeg har fået her. Det næste vi kan se, det er, at vi kan se i forhold til hvilken, nu har jeg sat den til byggevarme, men hvis jeg sætter den for eksempel under bygningsdel, så kan jeg se, okay, hvilken bygningsdel fylder mest i min i den her bygning. Og jeg bruger tit den, der hedder hotspot, den helt normale hotspot-analyse. Jeg kan se, okay, hvad er det for en bygningsdel, som fylder mest, når vi kigger på det her. I det her tilfælde, så kan vi jo tydeligt se, at de bygningsdele, der er her, de fylder meget mere end de andre. Så hvis jeg skal optimere, så er det dem, jeg skal optimere. Hvis jeg ikke er færdig med projekteringen, selvfølgelig. Og så kan vi se, okay, hvor langt kan vi så få den ned der. Det vil ikke betale sig at kunne optimere de her, fordi de er allerede ret lave ned. Det næste vi gør, det er, at vi kan for eksempel se den der hedder avanceret hotspot. Så kan vi sige noget omkring, okay, har vi nogle bygningsdele, som har en lav levetid, så kan vi være opmærksom på det, og så kan vi måske ændre på design, så vi har nogle konstruktioner, som har en længere levetid. Hvis det ikke er muligt, og prisen har en større betydning, så kan man ikke rigtig gøre så meget ud over at optimere, så det bliver mere EPD-baseret. Så kan vi se resultatet her. Det sidste, man også kan gøre, det er, at man kan gå herind, og så kan man sige noget omkring, hvor meget har vi udledning i forhold til forskellige materialekategorier. Så her der har vi for eksempel en udledning, der hedder 1,5 cirka, og det kommer fra mineralske materialer. Isoleringsmaterialet, det udgør 1,3. Så har vi plast, det udgør 0,8, og så har vi andre materialer. Vi kan se selvfølgelig organiske materialer som træ, det udgør lidt mindre, men det er også fordi, at den her konstruktion måske heller ikke er dominerende trækonstruktion. Hvis den var dominerende trækonstruktion, så vil den her jo selvfølgelig være højere end de her andre. Så hvis vi for eksempel havde skruefundamenter på, vi har træ fra selve vores terrændæk og så op, så vil det jo være omvendt, så vil den her være højere. Så man skal selvfølgelig lige have
have det for øje. Altså, det kommer an på, hvor meget du bruger af hvilken type materiale, og så fylder det selvfølgelig mere eller mindre. Men man kan se fordelingen i hvert fald her. Det man også kan gøre, det er, at man kan eksportere den til det, der hedder en standardformat som dokumentation. Og den ser sådan her ud. Så dokumentation i brugtagnings. Så det er noget, man skal gøre, når man skal have i sin ibrugtagningstilladelse. Så vil man overføre den til den her format, og så får man alle sine data på der. Så hvilken type byggeri, hvor høj er byggeriet, hvad er standarden for den her, og der skal man huske at lave de her om. Det er jo ikke den grænseværdi, den skal svare til den her. Gældende grænseværdi for nybyggeri, det kan være, det er rækkehus, så siger man, den er måske 8, eller 8. Lavemission, den er måske 6, og så skal man lige lave de her to om, fordi at de nye krav hedder ikke 12 mere, det er derfor. Og så kan man så se her, ja, den er højere end den her, og det betyder, at den overholder det krav. Og det er egentlig det, så er det den, man afleverer til byggesagsbehandleren. Og så er man egentlig færdig med sin LCA-beregning. Hvis det er, at man gerne vil tage den her bygning her, vi har, og så vil man sammenligne med en anden type bygning, så siger man, her er scenarier, så klikker man på den, og så kommer der kommer selvfølgelig en klon af selve den anden bygning, man har oprettet. Og her der kan man så sige, at den her bygningsdel, den gælder kun eksempelvis på den oprindelige. Så den gælder ikke i klonen, så er den væk herfra. Så kan vi oprette en ny bygningsdel. Så siger vi afløb. Og så siger vi OK. Og så når vi har den her, så gælder den kun for klonen den her gang. Så siger vi, at vi kan tilføje konstruktion, og så kan vi så tilføje for eksempel standardværdier, og så sætter vi for eksempel, nu bruger vi standardværdier i stedet for, så tager vi bare det tal her, og så sætter det. Og det kan man egentlig gøre for de fleste af de her bygningsdele. Det vil for eksempel, hvis nu at man gerne vil sammenligne med det oprindelige projekt, og så sige, okay, den her, den fjerner vi for klonen. Det vil sige, den vi sammenligner med lige nu. Og der vil vi gerne have en ny type fundament. Og det skal være en punktfundament eksempelvis. Og på den måde, så kan man så oprette nogle nye. Og sige, hvor mange der er her. Det er måske 300. Og så kan man gå ind her. Så er det den, der hedder scenarie. Man vil se den oprindelige bygning, og så den anden. Så kan man sætte den under grupper. Så kan vi se, okay, hvilken grupper er der forskel i. Her, hvis vi ser på 7, det er fundament. Der er den nye, vi har lavet, den er lavere, fordi vi bruger punktfundament, eksempelvis. Nu har jeg selvfølgelig ikke regnet på det, men det er sådan, man opretter flere forskellige typer projekter og sammenligner dem med hinanden. Jeg kunne lige vise jer et eksempel på, hvordan det kan se ud. Så hvis vi går ind i LCA byg, så har vi nogle cases her, renoveringscases.
Jeg tror det er her. Traditionel. Så videre. Der er også den her. Kan vi også lige prøve. Så kan I se her. Her der har man lavet rigtig mange forskellige cases. Man har lavet en for konstruktionsbibliotek, nedrivning, baseline, let renovering, mellemrenovering og dybdegående renovering. Så kan man gå ind i det her scenarie, og så kan man se, okay, hvad er forskellen på de forskellige typer projekter, og hvad koster mindst, eller hvad koster mest i forhold til, at man, hvad koster mest, og hvad koster mindst i forhold til de forskellige typer projekter. Her der kan vi igen gå ind og så sige, okay, det kan være gruppermæssigt, og så kan vi se, okay, hvad er forskellen på de forskellige. Vi ser her, hvis vi sammenligner, så koster det selvfølgelig mindre i forhold til, hvor meget vi laver om. Så let renovering, mellemrenovering og dybderenovering, nedrivning, de koster nogenlunde det samme. Og så nybyg, tror jeg, at det er den, der er den grønne. Nu ved jeg ikke, hvad det er for nogle projekter, fordi et konstruktionsbibliotek, er det fordi, at de river det hele ned og bygger det hele op, eller hvad er det, de gør? Så ja. Men man kan i hvert fald lave nogle sammenligninger. Det kan være alt. Det kan være, at man sammenligner. Men for det meste er det hele projekter, fordi man kan, som I så på den anden video, nummer 6, man kan godt lave nogle sammenligninger inden i den, uden at skulle lave nogle scenarier. Så det er egentlig det for denne video.